Snuden levede lykkeligt i sin fredelige grønne mose. Men en dag, da den legede med sin bedste ven, odderen Otto, kom der en jæger og ville skyde odderen. Snuden ville finde ud af, hvorfor mennesker er så tossede, at de kan finde på den slags. Så den svømmede ned ad åen for at lære dem nærmere at kende. Den mødte pigen Lisbeth, og de legede sammen. Da Lisbeths far råbte, at de skulle køre hjem til byen, sneg snuden sig ubemærket ned i bilens bagagerum og kørte med. Snuden var en lille smule bange, og den var også ved at blive køresyg. Den begyndte at fortryde, at den var så nysgerrig og var taget væk fra den dejlige, fredelige mose, hvor den kendte alle de andre dyr. Endelig standsede bilen. Lisbeth gik op i lejligheden med sin far og mor. Hun spejtede ned på gaden. Det er nok mig, hun kigger efter, tænkte snuden så umodigt. Snuden følte sig pludselig frygtelig alene i den store mørke by. Der var ingen mennesker på gaderne, og alle butikker var lukkede. Hvad er du for en lille piveskid, sagde katten. Men snuden fløjtede bare en lille tapper melodi og gik forbi katten så rolig og ligeglad, som den overhovedet kunne. Snuden fik øje på nogle vinduer med lys i. Måske er der noget mad derinde, tænkte den. Den havde ikke fået noget at spise hele dagen, så den var skrubsulten. Den sneg sig forsigtigt nærmere. Det var et værtshus fyldt med mennesker, som sad og drak og røg. Nogle af dem havde drukket meget, og de brøvlede og råbte og så helt fjollede ud. Snuden kunne mærke duften af varm mad. Du æder alt for meget. Det er derfor, du er så fed. Hold din kæft, Ejner. Du er bare misundelig, fordi du ikke har råd til at købe en bøf selv. Snuden spekulerede på, hvordan den skulle få en bid af pariserbøffen. Så fik den en idé. Hvad for noget? Er jeg lopper? Hvad hulen bilder du dig ind, Ejner? Hukker du min pariserbøf? Det var ikke mig. Det er et underligt dyr. Med snabel og grisetryne. Den snuppede din bøf i en mundfuld, og så forsvandt den. Er det virkelig, at jeg skal tro på sådan en fjode løgnhistorie? Jeg skal give dig både snabel og grisetryne, skal jeg. Hold dog op med at tæve, Ejner, dit brutale svin. Jamen, han har hugget min pariserbøf, og så brød han på at bilde mig ind. Det var en lille snabeldyr, der havde gjort det. Jamen, det er rigtigt. Den smuttede over i retning af barnen. Og så skændtes de som gale.
Det er en ret uhyggelig måde, de mennesker hygger sig på, tænkte snuden. Jeg må hellere se at komme ud, inden de opdager mig. Den var helt rystet over det, den havde oplevet. Og den havde også fået kvalme, fordi den havde hugget maden så hurtigt i sig. Snuden mærkede, at den skulle brække sig. Hvad er meningen, dit lille svin? Står du og brækker dig på min trappe? Skal der ind på bæret, din drukmos? Slå mig ikke, bad snuden. Jeg er syg. Jeg vil hjem til mosen. Skål mit liv. Og så besvimede den af skræk. Sikke dog, lille pjok. Da snuden slog øjnene op igen, lå den i en lun seng, som stod i en underlig stue. I en gyngestol sad en kæmpemæssig rotte og læste avis. Snuden var så forbavset og skræmt, at den ikke turde sige noget. Den stirrede bare på rotten og på alle de mærkværdige ting i stuen. Nå, sagde rotten venligt. Hvordan går det så? Jeg ved ikke rigtigt. Snuden havde det faktisk ikke helt godt, men den var bange for at fornærme rotten. Derfor spurgte den, så høfligt den kunne. Hvor har jeg den ære at være, og hvem er de ædle frue? Du behøver ikke at sige de til mig, sagde rotten. Jeg hedder Rita, og du er hjemme hos mig i et gammelt kulskur på havnekajen. Men hvordan kan det være, at du går rundt og brækker dig på pæne folks trapper midt om natten? Så fortalte snuden om, hvordan den havde forladt sin dejlige grønne mose, og var rejst ud for at lære de mærkelige mennesker nærmere at kende. Den sluttede med at fortælle om den uhyggelige bisse, som ville give den tæsk, da den brækkede sig. Det var ikke nogen farlig bisse. Det var bare mig, superrotten Rita. Nu skal du bare se. Du skal ikke være bange. Forstår du? Jeg klæder mig altid ud som en farlig bums, når jeg går udenfor. Ellers kan jeg ikke arbejde i fred. Men herhjemme, der går jeg i pæne kjoler. Jeg forstår ikke et muk af det hele, sagde snuden. Den var meget lettet over, at rotten var så venlig, men den syntes stadig, at det hele var temmelig mystisk. Hvad er det egentlig for noget arbejde, du har? Og hvorfor bliver du nødt til at klæde dig ud for at få fred? Og hvorfor er du så enormt stor? Jeg mener, er en rotter at være? De vandrotter, jeg kender hjemme i mosen, er meget mindre, og de går da ikke med tøj. Det er en lang og sørgelig historie, sagde rotten trist. Men hvis du absolut vil høre den, kan jeg da godt fortælle den. Det ville snuden gerne. Og så satte rotten sig til rette i gyngestolen og begyndte at fortælle om sig selv. Og det hører vi om næste gang.